Hej kære venner. Og hej til alle jer, som kommer på og er nye. Jeg hedder Pia. Og jeg er Palscrap. I dag vil jeg gerne fortælle om lidt om vintage look. Og nu har jeg godt nok lige lavet en film med det. Og der var så ikke nogen lyd på. Så nu skal jeg lige ind og se, om der er lyd på nu. Så hæng på, hæng på. Yes, der er lyd. Hurra, hurra. Nå. Men jeg har jo lavet en film, hvor det er, jeg har lavet de her. De her er nogle små klistermærker, jeg har købt i Netto. Det er sådan nogle her. Hov. De findes i fire forskellige slags størrelser. En stor en, der hedder 5x10 cm. Den næste hedder 5x5 cm. Den næste hedder 3,6x8 cm. Nej, 3x6x4,8 cm. Og de her hedder 3,8x2,5 cm. Det vil sige, de står i millimeter. De er købt i Netto til kun en 10'er. Og der er tre af hver. Og så tænkte jeg, så vil jeg lave min egne vintage klistermærker. Fordi de er jo super søde, når det er, man bare kigger på dem sådan her jo. Og jeg synes helt klart, at jeg vil lave nogle flere, så jeg også får lagt det op på YouTube. Så I andre også godt kan se, hvad det er, jeg sidder og laver. Det jeg har brugt baggrunden, det er vintage photo. Det jeg stemte med er Gutter Tricks. Hvorfor? Jeg har taget vintage photo for at lægge det som en baggrund. Baggrunden, det er den lyse af det, I kan se. Og det der fremhæver, det er Gutter Tricks. Det er den mørke af den. Man kunne godt gøre det anderledes. Men det kan godt gå hen og blive for mørkt, når det er Gutter Tricks. Så kan man så bruge den, der hedder T-Dye. Og man kan bruge den, der hedder Linning. Hvad hedder den? Den hedder Anti-Glenning. Og så er der en, der hedder Old Paper. Old Paper, den er bare lidt mere grønt i det. Så jeg vil ikke anbefale det sådan så meget til det her. Men det er sådan, som det ser ud nu. Og lad os prøve at lave nogle i forskellige størrelser her sammen. Jeg har taget de her frem. Og jeg tænker, vi laver den helt store først. Den helt store kan man jo bruge til adresse. Eller til, hvad hedder det, kuverter eller whatsoever. Så det vi skal have gjort, det er, at vi skal have lagt en baggrund på først. Og baggrunden, der er den her altså min yndling. Jeg kan ikke huske, hvor jeg har fået den fra. Jeg tror faktisk, det er en, jeg har købt af en. På en af de der billige sider, eller hvad det er. Du må ikke hænge mig op på det, for jeg ved det virkelig ikke. Jeg kan virkelig ikke huske det. Jeg har haft den i lang tid. Jeg bruger den tit, den der. Og så tænker jeg, at vi måske også kunne prøve nogle af det her. Og jeg har det her ur, som jeg også har brugt før. Jeg tænker, vi skal have på igen. Ja. Det var de tre ting her. Jeg tænker så også måske, at vi skal prøve at poppe det her sommerfugl på. Man kunne have den ude i den ene side, eller et eller andet jo, tænker jeg. Og så tænker jeg måske, at vi også skal have nogle af de her blomster med her fra Heidi Swap. Så lad os hoppe ud i det. Undskyld. Lad os hoppe ud i det. Men først tager vi lige en tår af kaffen og siger skål. Hvis man ikke er inde i min gruppe, inde på Facebook, så er I hjertelig velkommen til at komme derud, eller derind. Den hedder bare Palscrap, ligesom kanalen hedder her. Så det skulle gerne være nemt at finde alt sammen. Men vi starter. Vi bruger vintage photo. Pas endelig på, at der ikke sidder alle de her fnuller her, fra jeres dude her. Så er det på tide, I skal skifte den ud. Når der er I stempler, og der kommer det der dutter op, så bliver det nogle rigtig grimme stempelmærker, der kommer på. Men nu har jeg ikke flere af dem her lige nu.
Men man kunne jo selvfølgelig bruge... Og den sorte, den skal vi nok ikke bruge. Jeg har en til den sorte og en til det brune her. Lad os prøve den. Den har jeg faktisk ikke prøvet før, så lad os prøve og se, om det er noget, der kan bruges her. Vi skal gøre det lidt mindre måske. Se, der kommer alle de der nuller duller med. Lad os lige prøve at se, om jeg kan fjerne dem med en med min klud her. Det er en fiberklud. Ja, det kommer af her. Sådan der. Det er en god idé at lige holde den ren altid i hvert fald. For ellers så kommer der det der grimme noget, som I kan se her. Jeg skal lige være sikker på, at der ikke er noget her på den her også. Sådan der. Der er lige en her. Sådan der. Vi prøver. Ej, det er jeg slet ikke så god til det her. Det er ikke meget lige nu. Jeg tror, jeg skal lære den her lidt bedre at kende, før vi hopper ud i den med. Jeg hopper over til det, jeg kender. Og når nu det er oxidblækken, så skal man lige dutte for, at man får noget op. Det lyder også svagt, men sådan er det. Man kan også bare gøre sådan her, hvis det er. Men så bliver det bare mørkt, kan I se. Så det er ikke det look, jeg gerne vil have. Hvis I ikke har tålmodighed til at se, at jeg sidder og gør det her, så er I altid velkommen til at enten vende tilbage, eller til at spole frem i filmen. Herinde i midten, der kører jeg bare rundt i cirkler. Og på de helt små, der bruger jeg den her lille dut her. Men vi skal lige ind og sørge for, at det er at man med blikket kommer til at rykke i papiret eller i klisteren. Sådan der. Jeg tror ikke, vi skal køre så meget cirkler. Jeg tror bare, vi skal køre lidt op og ned her, så man også får den mørke kant her. Og det skal helst ind sådan, så man kun har et lille stykke med vildt tilbage. Det er nemmere for mig at gøre det her. I stedet for at jeg skal sidde og række ind over. Jeg har en pæn stykke ind til kanten her alligevel. Så, ej, se hvor jeg krøller det. Det er så godt. Det skal man fast på med. Vi tager det næste stykke. Vi kan jo lige så godt gøre dem færdige alle fire. Det her det er bare et lidt længere projekt. Men spol endelig filmen, hvis det er, at I ikke lige har enten tålmodighed, eller ikke lige har brug for at sidde og se, at jeg sidder og gør det her, eller man bare ikke gider at sidde og se, at jeg sværter. Så spol endelig. Men jeg ved i hvert fald, der sidder nogen derude, der rigtig gerne vil se, hvordan man sværter rigtigt, selvom at jeg har vist det til hudløshed, og alle gør det inde i diverse film. Men der skal være plads til alle. Og nu ved jeg godt, der sidder nogle hvad hedder sådan nogle garvede nogen iblandt her. Men husk, I var også nye engang. Det gør man bare ned igennem her. Det er lige meget, hvordan du sværter det på. Det er godt, at min negl den var lige knækket her i sidste uge her, hva'? Sådan kan vi være nede i.
Min negle har været lidt lange, men de er begyndt at knække helt vildt. Det er min egen negle. Den er tværet den henover. Det giver det lidt mere farve. Der gør, at vi skulle gøre det måske. Det blev lige mørkt nok. Men det gør ikke noget, det kommer sådan nogle steder. Og når noget det er en baggrund, så er det en god idé at have det sådan lidt dæmpet i forhold til, hvad det er, du skal stemple med. Det du kan gøre selvfølgelig, det er, at du bruger en sort sværte eller en mellemfarvet grå, hvis man kan sige det sådan. Når det er, man stempler vintage look. Og hvorfor? Det er jo fordi, hvis du har en meget kraftig baggrundsfarve, så tager den hurtigt overhånd og siger, at det er det, man skal kigge på først. Og det er jo ikke det, man skal kigge på først. Det, man skal kigge på først, det er jo alle de flotte motiver og dulidutter og bulibutter, man putter på. Ja. Og så kan man så kigge på baggrunden bagefter. Og så tager vi bare lige ned langs siden her også. Kan I se nogle af de der fnuller her nu? Det er ikke så godt. Jeg tror, jeg skal snart have mig en ny. Jeg skal i det hele taget med min brun. Jeg bruger utrolig meget brunt. Førhen, der var jeg ikke til brun. Og jeg var ikke til græsbørstfarver. Sådan nogle virkelig wow farver. Men nu kan jeg ikke være foruden min brun, altså jeg er syg af den brune farve her. Hvis jeg skulle vælge en hadefarve lige nu, så ville jeg nok vælge en... Lad os se, hvor flot det blev her. Det er jo den væk. Så tager vi lige den næste. Hadefarve. Ja, det må jo nok stadig være min gule. I min teenageår fik jeg forbrændt min nethinde. Nethinder, det var på begge øjne. Det var lige op til en halvfest, så det var lidt øv. Så jeg rendte rundt med en klap på det ene øje og beskyttelse på det andet øje. Det så rigtig sjovt ud. Jeg lignede sådan en forlidet rum af. Det var sådan lidt, hvad kan man kalde det? Det var nok lidt steampunk-agtigt, lignede nok. Nå. Men i hvert fald, så kommer jeg på sygehuset midt om natten der, fordi mine øjne de sviger, de gør ondt, og de sagde, heldigvis kom jeg nu, for ellers var jeg blevet blind. Og det har så givet resultat i, at mit syn er ikke så godt i dag. Det burde have været bedre, men det er det ikke. Så vi kan køre det med den her. Det kan vi godt. Men så fik jeg sprøjtet sådan noget gult beskyttelses på noget. Og det var sådan, at jeg kunne se gul i 14 dage efter. Og også sådan fornemme den gule farve, når jeg ellers kiggede af mulige steder hen. Og det var, at jeg fik alle tingene af, og de sagde, at det var okay med mine øjne. Så jeg vil nok sige, at gul er min hadefarve. Og den næste i farven, det er nok rød. Og så kommer grøn. Jeg ved ikke hvorfor. Og vi hører noget sjovt. Min mands yndlingsfarve. Hold på hatter på den. Den er lyserød. Og det er bestemt ikke min. Min yndfarve, den er nok blå, men ikke i det her scrap-verden her, så er det brun. Men det var sådan, at vores bryllup, det var meget prinsessebryllup, må man sige.
fordi alt var lyserødt og hvidt. Så, se, og en vin til. Og så den sidste her. Det er en mere sådan nogle firkantagtige. Ja, så det var meget lyserødt vores bryllup. Men det gør ikke noget, det var utroligt flot. Jeg havde selv været med til at digte inde på kronen. Og på Reersø. At vi blev gift og holdt af det. Jeg sidder og trykker sådan der, det er ret hårdt for fingrene. Jeg skal krølle op papirerne, når jeg gør sådan. Det er så irriterende. Så skal vi gøre det ned igennem her. Man kan ikke rigtig bukke dem ned, fordi så folder man bare siderne. Det er lidt øv. Man kan jo altid selvfølgelig lige give det ekstra i kanterne. Jo. Sådan. Men ja, det tager sgu lidt tid at skal sidde og lave alt det her. Det gør det. Men når det så også er lavet, så er det altså rigtig flot. Så er det en vådservitut her. Sådan der. Folder vi lige sammen. Og så tør vi lige efter her. Og det er bare en ganske almindelig fiberklud, som sagt. Den er også rigtig god, hvis der man har lavet noget heat embossing, eller har pulver liggende, eller... Ja, pulver, det lyder forkert. Noget glimmer, du lut. Så er de altså rigtig gode til at samle ting op, skal jeg lige helt sige. Så starter vi med den her, der burde den næsten være tør nu. Og hvis man er i tvivl, så kan man lige sidde og ryste lidt. Jeg vil ikke anbefale, at man bruger en varepistol. Og så er det helt begyndt her. Og hvorfor ikke? Det er fordi, at der er klister på bagsiden her. Og så ligger der klisteret. Så det vil jeg ikke anbefale. Nå. Skål i kaffe. Vi skal så have lavet en baggrundsstempel her. Jeg tænker, vi skal have den der. Og vi skal bruge... Den her, lige se om vi har en eller anden mere, der kunne være sjov at bruge som baggrund. Måske de der prikker der. Jeg er normalt ikke til de der polkaprikker, men ja. Men de er lige meget fede, faktisk. Der. Og det her, det er jo så mit yndlingsstempel. Det hedder Bobonny stempel. Eller stamps. Og de har et nummer, der hedder 10 10 57 56. Nu må vi hellere lægge det kæver, så jeg ved, hvor de hører til. Der røg jeg da godt nok lige langt ned her på stolen. Det går ikke. Op igen. Ja, det er min stol, I kan høre, når jeg gør sådan her. Nå, så tager vi den her, og så bruger vi den her Garter Tricks. Så kan vi bare ned på.
tager den næste. Jo. Hvis man ikke vil have, at det skal være så fremtrædende, så kan man altid lige trykke her, og så trykke ned på bordet her, og så trykke ind. Ja, to gange måske. Sådan der. Kan I se der? Så tager vi lige den sidste dem her. Og nu skal I huske, I skal jo ikke se det som en helhed. I skal jo se det som en lille snit ad gangen. Så man skal passe på med ikke at proppe for meget på. Og den skal jeg ikke lukke for. Jeg skulle lige have min vådserviet her. Der var lidt mange her, I kunne ikke tage en fra. Det kunne jeg i hvert fald. Bare lige til at tømme en stempler af. Normalt plejer jeg bare at lægge dem over til side, så kan jeg gøre det bagefter. Men problemet er bare, at jeg bruger ikke min stamping bureau der. Sådan der. Jeg vil lige den væk. Og så tror jeg, vi tager det her tekst her. Og se, det smitter godt af her på fingrene. Så starter vi med den her. Og jeg tror godt, jeg vil have den her tekst. Hov, der er hernede. Så kunne vi også lige prøve at tage noget af det derovre. Vi kan også vente den om. Det ser meget godt ud. Sådan der, skulle vi også lige prøve at tage noget af den her over. Sådan der. Og så kan man altid putte et ekstra klistermærke på, hvis man har lyst til det. Det kunne være for eksempel en lille sommerfugl eller en lille blomst i nogle farver, for eksempel. Eller nogle afdæmpede farver. Eller man kan selv putte dem på. Så det her. Så. Så tager den her af. Oh, nej, vi skulle bruge det på alle de andre. Nej, nu har vi glemt det. Nå, så er fordi jeg ikke har den liggende herovre. Så har vi i hvert fald gjort det på den der. Så tager vi lige det næste her. Det der flora der, det er faktisk ret flot. Det gør ikke noget, det vender på hovedet. Man kan jo dreje det lige sådan, som man selv har lyst til, ikke? Så vi skal prøve at have nogle af de der dutter der. Vi tager den næste. Vi skal jo have lidt flere ting på, men vi skal også passe på, om vi prøver for meget på tingene, som sagt.
den sidste her. Ja. Det begynder der lige noget nu. Sådan der. Lige den der der. Og den der. Så. Og vi skal også lige have et andet her. Der kan jeg sætte den der flagre på. En anden vej. Eller flure, hedder det. Så tager vi lige den af. Lad os se. Fyldt med svært endnu. Men det er typisk mig. Man skal have sværte på fingrene, for ellers har man ikke lejet ordentligt med det, synes jeg. Og ellers så skal man tage gummihandsker på, hvis der man ikke kan lide at få beskidte fingre. Sådan der. Lægger vi også lige den her væk. Der. Og så tænker jeg lige, at vi skal bruge den her. Så lige efter her. Jeg tror lige, jeg skal smide den her herover, og så tager jeg en ny. Jeg tager den der. Sådan der. Og der tænker jeg, at vi måske skulle bruge... Jeg tror, vi bruger den her lange her. Og der bliver vi nok nødt til at bruge min... med den her. Klods. Akrylklods hedder det. Så lægger vi det her igen. Sådan der. Lidt hårdere at sidde med, må jeg sige. Den er stor klods. Jeg kunne selvfølgelig også have taget en over mindre. Men så er det. Sådan der står det næste. Hvad vil de skulle have fjernet det her? Sådan der.
den der, og så lige det på den lille her. Sådan der. Så tager vi lige her. Og så tager vi lige efter her. Vi prøver og ser, hvordan det sidder. Den er flot. Den er rigtig flot. Den skal jeg ikke klar til at bruge på min vinder der på hovedet, kan jeg se. Se. Nu ser det bedre ud. Åh, kæft, mand. Nå, jeg siger, vi kører til nogen. Vi bliver ved med at gøre det på hovedet, så. Det kan være, jeg også lige skulle lave nogle ATC-kort her med det her. Det bliver super flotte. Jeg synes, vi skal gøre det på hovedet her. Jeg synes nok også, at vingerne er vendt den der den forkerte vej. Passe dig. Ah, det er flot. De er flotte. Jeg tror helt klart, at jeg bliver glad for den her stempel her. Skulle vi ikke også lige have en her i midten her? Så vi skal virkelig flot. Se, nu kan den her ikke rigtig bruges til hvad hedder det? Til kuverterne. Det var det, jeg ville sige. Ja. Så skal jeg også lige proppe en enkelt på hernede. Sætter vi ind på hovedet. Sådan. Yes. Oh. Så lægger vi lige den her herover. Kan vi lige sætte det her. Jeg kan bare se, nu der er mange af de der fnuller med her. På grund af stemplet. Med deres verden hedder det. Sådan der. Lidt derovre. Kan lige have den på den rigtige side jo. Jeg tror lige, jeg ikke kunne se det. Nå, ja ja, så der er vi noget nyt, at man skal huske at se, hvordan man vender det. Hvis man er i tvivl, så kan man altså lige stemple på et stykke papir ved siden af. Så skal vi have nogle af de her blomster her. Så vi kan få det hele af. Det kan vi.
Nice. Og prøver en herover. En her. Oh. Hvis vi nu drejer den her opad. Der, så kan vi have den her. Sådan. Og der har de swaps. Og den hedder American Craft. Jeg tror den hedder 31, 36, 71. Og ellers hedder den bare stamps, 14 pieces. Har jeg de swap? Der står ikke rigtig noget om, hvad den ellers hedder. Nej. Jeg gider 79 kroner for den, kan I se. Den købte jeg på Scrubbermania. Kan vi lige passe på den der klod der? Nå. Prøv at lægge mig lige på plads her. Jeg tror, vi starter med den her blomst herovre. Spændt på at se, hvordan den er, når den kommer ned. Hov. Vi har lige sat fingeren lige på den. Den er flot. Den skulle næsten være på sådan en her helt alene. Åh, det er klart, så blev den ikke særlig god. Det er typisk. Den er ikke rigtig, den er så god til at samle det op. Den er altså ikke skidegod, vil jeg sige. Måske med en sort sværte, men ikke ikke den her i hvert fald. Kan vi lige sidde og holde det på? Øjeblik, det ser ud til, at den er gået i stå. Nej. Overhovedet ikke. Det var så underligt, at min computer så siger noget andet. Så hvis vi skal play. Øjeblik. Hvis jeg mister ikke har lyd på, så... Underligt. Nå, men i gang med internet er ikke det bedste. Så... Det ser sjovt ud med alle de prikker der på den her. Man kan ikke rigtig se blomsterne heller. Men jeg springer altså den her blomst over, fordi at eller det her stempelsæt, det må jeg prøve med archival i stedet for. Eller en eller anden. Det kan jeg i hvert fald ikke lide. Men det er nok til hendes maskine der. Tænker jeg måske det er til. En smink. Måske en, tror jeg det hedder. Jeg har den stående her om bagved, men jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Nå. Jamen, så prøver vi bare at tage det sidste på her.
Det er lige det her væk. Så tager vi bare den her i stedet for. Det med uret, jeg er helt pjattet med det her ur her. Sådan der. Smider det helt på gulvet. Nå, skål i kaffe. Sådan der. Og så trykker vi bare ned. Og hvad vi ikke skulle have mere på den her. Så har vi lige en ny en her. Så mine fingre kan snart ikke mere. Finder nogle tomme felter næsten, ligesom her. Og igen, I skal huske, at man piller hver enkelt lille klistermærke af. Jo. Min stol. Jeg har arvet den her stol her, og bedst som man sidder oppe ved bordet, så sidder man helt nede ved gulvet. Og det gør jeg lige om lidt. De er så små børn op til et bord. Sådan der. Man kan jo også bruge de her klistermærker til at proppe ned på et en kuvert eller et tag eller hvad man nu ellers får lyst til at så sidde fint på det gulvet. Hvad man nu ellers har lyst til at få på, ikke? Det er jo op til en selv, og hvor man gerne vil have det jo. Så tror jeg lige, vi skal prøve at se, om vi kan lige få et uger mere ind her. Og... Her har vi det stort set alle steder. Her. Der kunne vi godt lige bruge et uger her. Jeg tror ikke, jeg har så mange kræfter tilbage. Så siger vi, det er godt for nu. Så kan man jo selv rive kanter, eller hvad man nu ellers har lyst til at bruge dem til. Det var en smagsag, hvad man gerne vil bruge det til. Jeg piller lige den her af. Put. Og lægge den væk. Sådan der. Og lægge den her væk. Sådan der. Og så tørrer vi lige af. Så bliver det helt bare brunt. Vi tager lige hurtigt den ren her. Jeg er så dumme for op nogle gange. Det er helt vildt. Bor her. Så.
sidder vand der. Og så fik vi de her fine klistermærker. Vintage klistermærker. Så hop ud i det. Lad være med at tøve og sige, ej, det kan vi ikke finde ud af. Altså, hvis jeg kan finde ud af det, så kan du også godt. Fordi hvis der er noget, jeg er, så er det da tumpe dumpe til at lave ting. Men det ved I jo allerede jo. Det har I jo set på min film jo. Så vil jeg bare sige tak, fordi I kiggede med. Og husk nu, at nede her, der kan I gå ned og trykke på det røde skrift, der står abonner. Så I kan være en af vennerne. Og så kan I jo komme over i gruppen, der hedder Palscrap. Det er samme navn som her på YouTube. Og må jeg også selvfølgelig godt lige skrive en lille kommentar, lige lave sådan en thumbs up også. Det ville da være super lækkert. Og ellers må I bare have en fantastisk dag, og så ses vi derude.